Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video. Jeg tænker, at de fleste, der har trykket ind på den her video, godt ved, at jeg er mega glad og taknemmelig for, at I har lyst til at se med. I dag har jeg simpelthen tænkt mig at smide endnu en opbrugte produkter op. Det her er faktisk min 6. Jeg bliver ved, fordi jeg synes, det er skide hyggeligt. Jeg er en old school YouTuber. Jeg elsker at se de her sådan old school things. Det er også derfor, jeg stadig laver det, for at prøve at få det lidt tilbage. Jeg er ikke typen, der laver så mange crazy ting, men jeg synes også, det er vigtigt, at man laver det, man godt kan lide. Og derfor er jeg bare glad for, at der er nogen, der har lyst til at se med, fordi jeg ved godt, det ikke er det mest populære. Men jeg har altså samlet nogle produkter i den her, som jeg altså har brugt op siden sidst. Jeg ved ikke rigtig helt, hvor meget der er hernede, men jeg har egentlig bare tænkt mig at trække op af posen, vise de produkter, jeg har brugt op. Som altid, så plejer jeg at have de her emojis, som dukker op. Det er fx noget, jeg har købt selv eller modtaget gave. Dukker jeg vil købe igen eller ikke. Det er meget vigtigt at huske at sige reklame, fordi der er nogle af de her produkter, jeg har modtaget. Men jeg er typen, der er rimelig ærlig omkring, om jeg kan lide et produkt eller ej. Derfra vil alle produkterne være linket nede under, hvis nogen af jer kunne være interesseret. Derefter, lad os bare komme i gang. Jeg kan trække det første produkt op, som jeg faktisk har lagt ned i dag. Jeg ved ikke, hvordan det er endt med at se sådan her ud. Altså, man kan vitterligt bare sidde og skrabe. Det er i hvert fald en matte setting spray fra NYX. Den er mega ulækker. Det er totalt klammer. Men hvis man har set noget af mine favoritvideoer, så ved man, at jeg har været sindssygt glad for den her. Jeg har haft et meget underligt forhold til setting sprays, og jeg har købt en masse gennem tiden. Aldrig rigtig kunne finde ud af at bruge dem. Jeg synes ikke, at det har fungeret for mig, når jeg sådan propper dem på efter min makeup. Men det jeg har gjort, det er, at jeg ligesom har lagt min dagcreme, min primer, min concealer, og så har jeg sprayet den. Og så har jeg derefter blendet min concealer ud. Og jeg synes, det har fungeret mega godt for mig. Jeg har i hvert fald brugt den her op på ingen tid, efter jeg begyndte at gøre det hver dag. Jeg synes, det er mega vigtigt at sådan lytte til, hvordan man skal sådan gøre tingene, og derefter så finde ud af sin egen sådan vej. Fordi jeg har bare lært igennem tiden, at der er rigtig mange ting, som jeg har prøvet i så mange år for til at fungere for mig, som bare ikke fungerer. Så har jeg prøvet noget andet, og så fungerer det. Jeg har nogle andre setting sprays, jeg godt kunne tænke mig at få brugt op, og derefter sådan prøve det samme trick, så jeg ved ikke, om det fungerer på samme måde. Men jeg kunne vildt godt lide den her, og jeg kan godt lide NYX produkter. Jeg kunne godt lide det her matte finish, så jeg tror sagtens, at jeg kunne på at købe den igen, hvis jeg på et tidspunkt går hen og mangler en. Derudover så har jeg brugt en natcreme op, som jeg er ret sikker på, jeg har fået i en goodie box eller lady box. Jeg har modtaget ret mange af dem igennem tiden, har jeg fået ret mange produkter, jeg ikke rigtig ved, hvor kommer fra. Det her, det er en hydrating natcreme. Flot. Flot måde at sige det på. Det her, det er faktisk en natcreme, jeg har to af. Jeg er allerede gået i gang med den anden, fordi at det har haft dem liggende i ret lang tid. Jeg kunne forestille mig, at det her var et lidt dyre produkt. Jeg ved det ikke. Jeg kender ikke mærket. Har aldrig prøvet noget før. Kunne faktisk godt lide det. Jeg har sagt før, at sådan, jeg har et underligt forhold til sådan dagcremer og natcremer, for jeg synes tit, mange af dem fungerer ret godt. Jeg kan ikke super meget mærke forskel, men jeg kunne vildt godt lide den, og jeg kommer også til at bruge den anden, jeg har op med det samme. Det kommer meget an på prisen, føler jeg, om jeg kunne på at købe den igen. Ellers så, om jeg køber noget Matas eller jeg køber noget fra Garnier, det betyder ikke super meget for mig. Men jeg synes, den var super lækker på min hud om aftenen. Endnu et produkt, jeg tænker, er fra en box af det her Marie Stella Maris. Det her, det er en body scrub. Igen, ved ikke, hvor jeg har den fra. Jeg er begyndt at blive bedre til at sådan bruge body scrubs i badet. Nogle gange går det op for mig, når jeg lige står og nuller lidt, for eksempel på armen her, så er det bare død klam hud, hvilket er død klamt. Så jeg føler faktisk, det er ret vigtigt at bruge body scrubs. Så det har jeg begyndt på. Fedt at være 27 år at finde ud af det. Jeg kunne faktisk virkelig godt lide den her. Jeg har prøvet nogle forskellige nu, og jeg kunne godt lide den her, fordi kornene ikke var sådan ubehagelige. Jeg føler nogle gange godt, det kan være sådan, du nærmest skraber noget din hud af, fordi du bare står og skrubber. Hvor den her havde sådan nogle meget fine små korn, der står det green tea, citron, hvilket også var mega lækkert. Jeg kunne faktisk virkelig godt lide den. Den er også vegansk. Hvor man køber den, hvad den koster, I don't know. Men jeg kunne faktisk godt lide den, så hvis jeg fandt den til en god pris, kunne jeg godt finde på at købe den igen. Den duftede også virkelig lækkert. Derudover så har jeg også brugt den her Intim Wash Up. Den har jeg købt i normal. Et mærke, jeg også har haft med i min favoritvideo, fordi at det gik også op for mig, at jeg først i år er begyndt nærmest at bruge sådan intime produkter til intime dele. Jeg har altid bare brugt helt almindelig sådan shower gel, hvilket også fungerede, men jeg synes bare, der er et eller andet sådan lækkert i at passe på sin intim dele. Jeg har allerede købt en ny af dem her i normal, fordi jeg kunne faktisk godt lide den. Jeg synes, de er en okay pris. Jeg synes, de er pæne og stående ude på toilettet. Jeg har ret mange af deres produkter, så det er sådan lidt hyggeligt, og jeg har ikke noget problem med sådan, at de står fremme, fordi jeg synes, de er pæne. Den er også uden parfume, hvilket er mega sådan skånsomt for intime dele. Der er ikke så meget at sige, jeg kan bare virkelig godt lide den og har købt den ny. Noget ekstremt sad, jeg faktisk er virkelig ked af, det er, at jeg har brugt min Uaya shampoo og balsam op, som er deres Repair and Care serie.
Det her har jeg også snakket om i en favoritvideo. Jeg har været ekstremt glad for de her shampoo og balsam, og det er virkelig sjældent, at jeg siger det. Jeg har et samarbejde med Uriah, men jeg har selv valgt at købe de her, fordi jeg havde hørt rigtig meget om det, og tænkte, at jeg gerne vil prøve det. Samtidig med det, så er jeg en type, hvis jeg har et samarbejde, så kan jeg også godt lide selv at være typen, der bruger penge på produkterne. Det betyder faktisk, at jeg er glad for dem. Jeg kunne 100% godt finde på at købe de her igen, fordi jeg synes bare, at de blødgør mit hår helt vildt. Når jeg kommer ud af badet, mit hår har aldrig nogensinde været så sådan, ikke så filtreret. Det var ordet. Det er bare mega blødt. Det dufter så godt. Og jeg følte bare, at mit hår også er vokset ufattelig langt på det sidste. Jeg kunne også godt finde på at prøve den grønne serie, de har, som også er til længde. Hvor det her, det er repair and care. Mest sådan at reparere håret. Reparere er et virkelig dårligt ord at bruge, men... Ja, de er uden sylefat og silikone, hvilket skulle være virkelig godt for dit hår. Jeg kunne sagtens finde på at købe det igen, og det kommer jeg også til. Jeg har bare så meget shampoo og balsam, at jeg har brugt sådan hist og pis lidt, og så gik jeg i gang med at bruge det her sådan fuld tid. Og så har jeg ikke rigtig brugt det andet op, som bare står. Så jeg har sagt til mig selv, at jeg er nødt til at bruge et af de andre sets op, før jeg køber det nyt. Fordi jeg har simpelthen så meget, at det er lidt forfærdeligt, men pisse gode produkter. Så har jeg brugt en Camomeo Micellar Water Up. Det tror jeg havde sidst. Jeg kunne ikke finde på at købe det her produkt igen, og det kunne jeg ikke, fordi jeg synes, det er lidt pricey. Jeg har købt begge to, og dem jeg har haft på lagersalg, jeg har været til en billigere pris. Men lige pt. Har jeg købt en fra Matas, som er, ved ikke, 3 gange så stor som den her, og den koster måske halvdelen. Og jeg kan ikke mærke forskel, om jeg har brugt det ene eller det andet. Mega lækkert mærke. Jeg kan virkelig godt lide det. Jeg synes, det er pænt. Jeg synes, det er smukt. Alt ved det kan jeg godt lide, og produkterne fungerer også. Jeg synes bare, det er lidt dyrt i forhold til, hvad man egentlig får. Så det kommer ikke til at købe igen. Derudover så har jeg simpelthen brugt en Foot Care Mask Up, som jeg ved, man kan købe normalt. Jeg tror måske, det er sidste gang, at tage de her med, fordi jeg har snakket meget om dem, og jeg kan virkelig godt lide dem. Kommer til at købe dem igen. Jeg er typen, der lige sådan lader det sidde lidt ekstra. Det står 15-20 minutter, og min kan godt sidde i hvert fald 40 minutter, fordi det føler jeg, mine fødder har brug for. Og jeg har faktisk lige været nede og få lavet sådan en pedikyre, og det går bare op for mig. Jeg har TMI, ekstrem hård hud på fødderne, så jeg føler, at det er virkelig sådan godt for dem, fordi noget af det døde hud ligesom falder af. Jeg har simpelthen brugt en parfume op, Reflowing number 2. Det er faktisk dem, jeg bruger lige pt. Jeg har lige købt en, der har været i Budapest, som bare er sådan billigere end herhjemme, og jeg er faktisk tæt på at bruge en af mine andre op. Det har været min parfume lige pt, fordi at jeg synes, den har været billigere. Før i tiden brugte jeg ret meget Marc Jacobs, hvilket dufter virkelig godt. Jeg elsker dem. Jeg synes bare, de er virkelig dyre i forhold til, hvad man får, hvor de er lidt billigere. Jeg kan også vildt godt lide den her duft. Nogle gange er jeg bare i tvivl om, hvor meget den egentlig holder. Jeg føler, at jeg kan dufte mig selv nok ud af døren her, og så når jeg er på arbejde, så lugter jeg sved. Så det synes jeg er lidt surt, men jeg har købt dem igen og kommer også til det. Jeg synes, det er et ret stort spring at skifte parfume, så lige nu holder jeg meget bare til den her, indtil jeg måske, hvis jeg fandt en, jeg synes, det var endnu bedre. Jeg har brugt de her Prime End Biotech Ro Piller Op, som er et kosttilskud. Også snakker både på Instagram og en favoritvideo. Det her, det er altså et kosttilskud, som blandt andet indeholdte nogle forskellige sådan ret gode ting for din tarm. Så vi er altså med til at understøtte mental velvære, afslapning, hvilket kunne bidrage til humør og god søvn. Den sætning fangede mig, da jeg sagde ja til deres samarbejde, fordi jeg har kigget på det og kunne overveje det, men var sådan der, virker det? Og så spurgte de, om jeg ville lave et samarbejde, og så tænkte jeg, at det er min mulighed for at prøve det. Jeg har faktisk været ret glad for de her. Jeg synes faktisk, at jeg sov ekstremt godt. Jeg synes, at jeg var mere sådan afslappet om aftenen, når jeg skulle sove. Jeg har ikke taget dem siden, at jeg har spist dem op nu, og har det sådan lidt tit. Jeg synes, det er så svært at finde ud af, om sådan noget kosttilskud virker, eller det bare er nogle gange op i hovedet, fordi jeg har ikke haft det sådan super godt på det sidste. Jeg har sovet ekstremt dårligt og kan ikke komme op om morgenen, og der er ikke særlig meget, der fungerer. Der er ikke særlig meget ro inde i mig, så jeg kunne godt overveje at købe dem selv og prøve dem og se, hvordan forskellen er. Jeg synes, det er mega svært med sådan noget, og det er også derfor, sådan, jeg vil gerne snakke om det. Jeg havde det også med en favoritvideo, men det er svært for mig, fordi jeg ikke ved, om det er det her eller det op i hovedet. Det er nogle gange, man føler, at nogle produkter fungerer for en, men jeg synes faktisk, at når jeg læser ind på deres hjemmeside, så er jeg ret vild med alt, hvad der står. Så derfor kunne godt finde på at købe dem igen, hvis vi ikke har et samarbejde sammen. Derudover så har jeg simpelthen brugt en Hello Good Stuff Primer Serum fra Essence Up. Virkelig random, men det er også først i år, og jeg har faktisk begyndt at bruge serum, og jeg er lidt i tvivl om, det faktisk er derfor, at min hud har det ret godt. Den her havde jeg jo bare købt i Bilka, fordi at den var billig, og Essence at okay mærke i forhold til prisen, så sådan, jeg styrer ret gode produkter. Jeg kunne godt lide den på huden, den dufter godt, jeg synes, den var lækker. Har nogle andre lige pt, jeg gerne vil bruge op, men i forhold til prisen, så kunne jeg sagtens finde på at købe den igen. Derudover så har jeg simpelthen brugt en
Jeg har brugt en day cream op fra noget, der hedder N15. Igen, alt teksten er væk, og du kan søge sidder skrabt af, hvilket jeg synes er virkelig klamt. Det her er faktisk nogle af mine yndlingspumper til cremer. Jeg viste jo den her før, og altså, jeg hader sådan nogle her tuber, fordi jeg synes, det er mega svært at få alt ud, hvor jeg føler, at man får alt ud ved sådan en her, fordi de ligesom maser det op. Og så synes jeg også, at jeg får den sådan en rigtig mængde produkt ud. Forhold til, når de her de er ved at løbe tør, og så klatter det hele bare ud. Så jeg kunne virkelig godt lide den her indpakning. Det kan jeg virkelig godt lide. Jeg tror også, jeg har fået den i en form for boks, fordi jeg kender ikke det her mærke. Jeg kunne godt lide det, men jeg kan lide alle cremer til ansigtet, så det er sådan, det er meget svært for mig. Jeg tror ikke, jeg kunne finde på at købe den igen, fordi jeg føler, jeg har fundet noget andet, som jeg bedre kan lide til prisen. Så jeg tænker det ikke, men den var fin nok. Man skal i hvert fald ikke spørge mig til råds om cremer, fordi det synes jeg er svært. Jeg har simpelthen brugt en solcreme op. Det er sådan en lille ting, man kan med i tasken. Elea Factor 20. Jeg husker den her ekstremt tyk, hvilket er godt for mig, fordi jeg bliver ekstremt rød. De er pissegode med i tasken. Jeg tror, jeg har købt den i normal. Ved ikke, om man stadig kan købe dem. Men jeg har ufattelig meget solcreme. Altså sådan vitterligt så meget. Så jeg kunne ikke finde på at købe den i PT. Men jeg synes, det er mega smart at have sådan nogle her med i tasken. Især hvis man er på festivaler eller skubber døren. En lille Baptiste Dry Shampoo. We love that. Jeg elsker de her små også bare have med tasken. Nu har de jo fået en ny indpakning. Jeg tror i hvert fald ikke, den ser sådan her ud mere. Men I like them. Jeg har brugt en duftdiffuser op for Rituals. Jeg elsker den her duft, som jeg ikke kan huske, hvad er, men det er den røde, og jeg har lige snakket om den i en favoritvideo. Mega lækker, og jeg havde faktisk stående herinde, og jeg synes, det var mega fint, og det duftede bare sådan, ikke klamo inde på det her værelse, men mere sådan frisk, og det kunne jeg godt lide. Jeg kunne sagtens prøve at købe noget. Jeg elsker Rituals produkter, og jeg synes, de er mega gode. Så de dufter mega godt, og sådan, de er bare pæne, og så fungerer de også. Jeg har simpelthen brugt to concealer op. Det der er ved de her concealers, der er jo, du kan jo nærmest blive ved. Det er simpelthen så svært at bruge dem op. Men jeg også kommer til sådan en konklusion, at nu må jeg nok stoppe. Det er Rimmel's Lasting Radiance Concealer. Jeg tror, det er samme farve, men jeg ved det sgu ikke helt. Jeg kan godt lide Rimmel's Concealer. Jeg synes, de er gode til prisen. Primært køber jeg nærmest kun Rimmel eller Maybelline, fordi jeg synes, de fungerer godt, og de er billigt. Så jeg kunne sagtens på at købe dem igen. Der er ingen tvivl der. Jeg synes faktisk, det er svært at sige, at jeg brugt op. Men jeg vælger at smide min Kat Von D Tattoo Liner ud, fordi at jeg prøvede den forleden. Den var udtørret as fuck. Jeg ved, der er så mange, der er glade for den her, og jeg vil virkelig ønske, at jeg kunne finde ud af at lægge en fucking eyeliner, som kan holde på mit ansigt. Jeg kan ikke beskrive, hvor mange produkter jeg har prøvet for så mange forskellige mærker, og det holder bare ikke. Altså, jeg kan lægge en, og det ser pænt ud, og så går der måske en halv time, så begynder det sådan at smitte af hele vejen på mit øjenlåg, og det begynder sådan at dryppe, og samtidig med det, så begynder den at gå i stykker. Og jeg har prøvet med primer, uden primer, øjenskygge, uden øjenskygge, prippet ansigt, ikke prippet ansigt. Jeg har vitterligt prøvet alt, og jeg kan ikke få eyeliner til at fungere på mig. Og jeg synes, det er så sad, fordi hvis der er noget, jeg synes, der er det smukkeste i verden, så er det folk, der kan finde ud af at lægge en flot eyeliner. Altså, jeg vil ønske, det var mig. Og jeg kan huske, at jeg har købt den her, fordi der var mange, der snakkede om den, og den var sikkert også god. Men jeg har prøvet så meget, at jeg har simpelthen overvejet mange år at gå til sådan en makeup artist og bare sige, lær mig det. Og så sidde og kigge på mig en time, og så se, hvordan det ser ud, fordi er det mig, der er idiot? Eller hvad er det, der sker? Jeg kan i hvert fald ikke finde ud af det, så jeg princippet kommer ikke til at købe den igen. Men jeg kunne godt lukkes, hvis der er en eller anden, der snakker virkelig godt om, at den er lavet om, og nu skal I prøve den bedste eyeliner i verden, så kunne jeg sikkert godt blive influeret til at købe den. Men jeg er nødt til at stoppe, fordi det gør mig deprimeret hver gang, jeg køber en eyeliner, fordi jeg kan vitterligt ikke finde ud af det. Jeg har haft eyeliner på i nogle af mine videoer, og folk har været så søde. Problemet er, når I så ser det efterfølgende, jeg har filmet, så ligner det lort, så det er pisse dårligt. Jeg har brugt den her Foot Lab Intense Foot Peeling. Jeg kunne virkelig godt lide det her produkt. Det kom faktisk virkelig bag på mig, at jeg virkelig godt kunne lide det. Jeg har snakket om sådan fodprodukter også på min favoritvideo. Det er sådan min måde at komme ud med nogle produkter, jeg godt kan lide, som jeg vil ikke vil snakke om normalt. Det var sådan en peeling, som man sprøjtede på foden med nogle små korn, og så kunne sidde sådan og massere ind, og bagefter lægge en fodcreme, hvilket var mega lækkert, fordi det følte jeg gjorde, at jeg passer på mine fødder i forhold til at bare poppe creme på nu. Det ved jeg ikke rigtig, om det fungerer ordentligt. Måske... havde vinduet åbent. Måske tror jeg, at man kan købe det her produkt i Matas, og det kunne jeg godt finde på, eller ønske mig det, eller finde det på tilbud, fordi jeg synes faktisk, det er virkelig godt. Det allersidste, jeg har brugt op og har taget med i dag, det er en Grow Serum The Secret of Long Lashes fra Gosh. Det her har faktisk været sådan min go-to øjenvippeserum i lang tid. Mest fordi jeg synes, det var den billigste på markedet, og jeg følte egentlig, at den fungerede for mig. Nu er jeg lidt hoppet over til dem, de sælger i normal fra det mærke, jeg ikke lige kan huske, hvad hedder, som vi alle sammen nok kender, fordi det er den billigste. Jeg
Jeg synes, at vippeserum er så dyrt, at det er helt latterligt. Og jeg synes igen, det er mega svært at vide. Nogle uger ser mine vipper så flotte ud. Og nogle dage, så føler jeg, at jeg har tabt dem alle sammen. Men jeg bliver ved med at bruge et serum, fordi jeg føler også, det hjælper. Jeg kunne godt lide det her. Kommer ikke til at købe det igen, fordi jeg har fundet en anden, som jeg føler, jeg kan lide. Jeg tror, det er min tredje, jeg har brugt op, så jeg kunne faktisk godt lide det produkt. Og det var simpelthen alt, jeg havde brugt op siden sidst. Jeg synes faktisk, der var mange gode produkter den her gang. Det ved jeg ikke helt hvorfor. Jeg begynder måske også at få ryddet lidt op i nogle ting, jeg godt kan lide. Jeg vil blive simpelthen så glad, hvis du har lyst til at gå lige ned under og like den her video, hvis du godt kunne tænke dig at se flere af de her videoer. Det er altid meget rart at vide. Hvis du har set til enden og kigger på mig lige nu, læg den her emoji lige ned under. Og så håber jeg faktisk allermest, at vi ses i min næste video. Hej hej.